Det er let at blive svær, men det er svært at blive let. Sådan sagde Storm P. engang. Og mere end 52% af den danske befolkning ved præcis, hvad det er, han mener. Og jeg ved det også, for jeg har selv været der. Så hvis du kæmper med overvægt eller diabetes 2, så vil jeg nu invitere dig til et gratis webinar, hvor vi går i dybden med, hvorfor så mange er i samme situation med overvægt eller diabetes 2, og hvad du faktisk kan gøre ved det. Du får en indsigt i, hvorfor det ikke altid er din egen skyld, at kiloene de har sat sig. Hvordan fødevareindustrien og endda de officielle kostråd kan vildlede mere end vejlede. Og hvilket kostvalg, der reelt fører til vægttab og bedre sundhed. Så tilmeld dig allerede i dag og start din rejse til et sundere liv. Ha' en god dag.